Den anden kamp i morgen er mellem herrerne fra Skjern og KIF Kolding København. Og sidstnævnte havde i dag skiftet sportstøjet ud med arbejdstøj. For fjerde år i træk hjælp spillerne med at sikre julemad til trængte familier. Det er ikke i disse omgivelser, de normalt bevæger sig mest. Men i juletiden skal der være plads til mere end bare håndbold. Man har jo ikke selv været i den situation. Man ved bare, at hvert år den 24. der tager man bare hjem til familien, og så er der bare jul med masser af gaver. Med mere end 300 kuverter mad skal der knokles. Det ser godt ud. Ja. Det bliver lidt sådan at klumpe, der. Dog ikke kun i køkkenet. Jeg har så været supervisor. Hovederne derovre kunne tydeligvis ikke finde ud af det selv. Også praktiske ting, som har fået gjort gavekasserne klar, kræver hænder. Alle kan skære en and. Alle kan skrælle en kartoffel. Det her, det kræver overblik og intelligens. Ups. En lille fejl for logistikchefen der. Det kan jeg godt se. Det hele kommer dog på plads til sidst, og så er der kun et juleønske tilbage. I hvert fald for børnene meget, meget vigtigt, at de får en oplevelse ud af det. Det håber vi på, at vi kan hjælpe en lille smule med til. Men forhåbentlig kan det blive endnu større, altså meget større. Bolsen og KIF møder som nævnt Skjern i morgen, det er fra kl. 17.